Hallo, Miss Minnie. Hej, Brain. Vi har prøvet noget nyt. Ja. Og det er fordi, du har haft nogle unge damer herinde, der er lige slut teenageårene. Ja. Og lige i begyndelsen er du ved, ja, de unge voksne år. De unge voksne. Ja, og de vil gerne have noget lidt andet. Det vil de i hvert fald. Hvad er det, de gerne vil have? De vil gerne have noget langt, noget med noget strop. Ja. Og noget, som ikke, hvad hedder det, sidder alt for løst, faktisk. De vil godt have noget sådan lidt tætsiddende. De vil godt have noget, der er lidt tætsiddende. Så vores opgave har jo været at finde en kjole, som finde nogle kjoler, som kan imødegå det, men som jo ikke er for udfordrende. Lige præcis. Det er meget, meget vigtigt at understrege det. Så vi har været ude og i den store verden. Ja. Og så har vi fundet i de her to modeller, vi har taget hjem. Og en i kaffe latte. Den ser lidt rose ud, men det er den ikke. Den er sådan kaffe latte. Og en i sommergrøn. Ja. Fuldstændig ens. Fuldstændig ens. Det er bare farven, der er forskel. Det er rigtigt. Og de er lange. De er lange, ja. Og det er satin. Det er det i hvert fald. Og der er spaghetti-stropper. Der er spaghetti-stropper, og der er justerbare stropper. Ja. Så man kan justere i dem. Ja. Er der lynlås? Det er der også, ja. Ja. Skal vi lige se, om jeg kan hitte ud af det her. Der var en lille lynlås der. Der er en lynlås der. Bag på ryggen. Ej, jeg står og fumler med det. Ja, men der kan sagtens se det. Og så er der faktisk en lille bitte paljet heroppe i toppen. Det er der. Og så sidder der noget stof her foran, som skal sidde sådan og hænge lidt. Mm-hmm. Meget, meget yndigt faktisk. Mm-hmm. Og jeg tænker også, nu har jeg ikke selv været i den, men jeg tænker, at når man får den på, så er den heller ikke for vulgær. Nej, det er den absolut ikke. Så jeg tror faktisk, den er meget, meget yndig. Når den kommer på. Ja. Jeg synes bare på bøjlen, der synes jeg, den er virkelig fin. Altså. Så vi glæder os til at se nogle unge damer i. Ja. Gør vi da. Ja. Og i første omgang, så har vi jo fået dem hjem i den her smukke kaffe latte. Ja. Og i den, vi kalder den sommergrøn. Sådan støvgrøn, ikke? Støvet sommergrøn, ikke? Ja, den er jo helt perfekt til både en brudepigekjole, men også en galafest eller noget andet, ikke? Den vil faktisk være perfekt til brudepigekjole. Ja, den er mega sød. Ja. Hvor kan man prøve den og købe den? Det kan du herinde hos lille Malene Roskilde, i vores galaafdeling. Du kan også godt bestille den på internettet, og få den bestilt hjem mod betaling, selvfølgelig. Ja. Ja. Og jamen, så er der jo ikke andet end at sige, at hvor er de bare smukke, og vi glæder os til at se nogle unge damer. Meget elegant. Også de der sådan helt glatte, ikke? Jo. Meget flot. Suverænt flot. Ja. Tak for det. Vi ses. Hej.